towards it and run away. Det her var der i sandhed værd at klatre op af for at se. Lago Atitlan. 1, 2, 3, 4, 5 vulkantoppe. På en fuldstændig perfekt dag at se det hele på. Det her er et rigtig godt sted. En 3.000 meters højde at sidde og glæde sig over ens anstrengelse. Bare frugt. Og så glæde sig til, at man skal nedad nu. Nedad til en dejlig frokost. Nede i San Pedro eller Panajachel. Med en lille bådetur tværs over søen. Fantastisk område her. Lago Atitlan, det er i hvert fald værd at tage til Guatemala for.